Every day of my life, I work till I ache in my bones. At the end, I take home my heart made on my own. I get down on my knees and I'm starting to break. The tears run down from my eyes. Lord, somebody, ooh, somebody. Thank you.
Hvis ikke man har været stående der på Rådsborg, så bliver man i hvert fald efter aften, gør man ikke? Har I tænkt over, at man kan blive musikalsk millionær, hvis man bare kan de to første bogstaver i alfabetet og husker at sætte dem rigtigt sammen? Et A og et B og et B og et A. Det var der nogle svenskere, der fandt ud af at gøre.